Og det er en skolær og kombination af Læsby og Van Madsted. Er det ikke noget forklart? Jo. Ja. Så jeg vil ikke tage det her meget for siden, men vi får lov til at gøre det meget for siden. Tak skal du have. Allerførst så vil jeg lige bruge 5 minutter af jeres tale med til at vise et par forskellige simpel ud af vores aktivitet. Fordi nu kender jeg lidt op fra Aalborg Universitet, har været op og kigge på noget undervisning og være med til noget undervisning. Og så skete det af, at den der har snakket omkring det her aktivitet, at så skulle vi have en uge midtplads og sammen i Bro næste weekend. Og der var jeg næsten nok til at komme og sige ud, og nu bare nu over se de tre. Og så er jeg godt tænkt mig, hvor vant til jer. Eller hvor lidt passivt det er. Men det var meget sikkert rigtig spændende at have ham siden. Og det er en stræk, du får med andre parametre, end man måske kan jo ikke gøre. Så jeg vil starte stræk med en præsentation, fuldstændig simple bagage ting, som vi nu kaldes for kreativitet, og som kan udfordres steder, men nok også godt kan udfordre vores praksis. Og ellers så er det temaet, der er noget af vurderingsspil og duelspil. Jeg kan ikke sige, at jeg var Vesterbord. Jeg har set ham tidligere, men han har en kældervarm, så er han sikkert ude. Og det er jo færre. Han er ellers rigtig glad for det her. Nu er han diskuteret vurderingsspil mange gange, hvor han siger, at alt er jo vurdering. Og det har han jo også til det samme. Men den måde, vi har skrevet det på, der har vi trænet til at isolere, vi har enten trænet duel, isoleret eller vurdering, fuldstændig isoleret for at overtale at give på borgeren. Og det er jo ikke sådan spillet er jo, at jeg, som jeg også snakket om over på den anden side, at stillerne bliver større, hvad er mindre plads, hvad er mindre tid, og det vil sige, at man skal være rigtig, rigtig dygtig til at kunne vide, at man kan, og enten kunne gøre ting, der er i stedet for så lidt plads som muligt, eller kunne sætte godt videre på det rigtige tidspunkt. Og det er ud fra det her tema, at jeg vil prøve at give lidt inspiration til Kasim og Kudusen. Fordi når overtalen bliver givet, der vi forvejer, så står vi i en situation, der er kunstig i forhold til at sætte med eller færdig sted. Så vi er også nødt til at træne og kunne have en lille lov. Og det er faktisk rigtig svært, fordi der er en tendens til, at hvis man arbejder med lønsted, så er det som om, man er afhængig i den her forsvarsspiller. Selvom det er forsvarsspiller, man skal jo være udenom, så er der bare en lille på, at spilleren skal udenom. Er det været en skolegård, hvor man har været parret, så vil vi jo snart væk sig overhovedet, når det er håndbold, så søger vi ikke den sværeste situation til det. Så det er ikke en, som man kan sige færdig udelseskomplek, så det er mere en inspiration, som man forhåbentlig kan arbejde videre med, hvis man synes, der er noget. Så passer det af. Gør det.
Jeg er bare til de bunden. Ja, forsvar. Det er ikke
vejstøtter. Så lige så snart I kan se, at I kan hjælpe nogle steder område, så kan jeg forstille bare gøre. Hvis I kan se, at I kan komme op og så ramme dem hårdt, så kan I tvinge dem til at også arbejde på større pres på deres afgave, så skal I bare gøre. Og prøv at høre, I skal vinde de kanter. I skal ikke bare sådan glide over i den næste zone, for det er der overhovedet plads til. I skal på mål, og hvis man kan vinde på det selv, så vinder man på det selv, så spiller man ikke videre. For I har der forventer man også, at man er blevet så syg. Ja, så skylder man selv. Kør! Thank you.
Fuldstændig overflødigt, for jeg er ikke udnyttet.
noget, som danske land siger, så kan du få trukket ham endnu mere væk, og så bliver det endnu større rum derovre. Så det er pludselig rigtigt. Kør. Thank you.
end vi kan, fordi vi starter altså med to år. Vi starter i venstre, der er en højre for at starte med to år, så skal vi have en gang med at tage vores beskidning af en enhed. Ekstra med 4, så vi har 5 år for at starte. Hvem går så op på den venstre bank? Det er bare. Og så skal jeg have en ny forsvarsgruppe i teksterne, der står i en lille om hver. Sådan. Så skal vi høre. Samme princip som vi har arbejdet med tidligere. Folk nu den kommer ind til mig. Løber vi rundt om her. Ind her. Og herovre løber vi den her vej rundt. Det vil sige, at hvis du løber rigtig stærkt ned på det rum her, så er det umiddeligt, at du vil ind i kant, hvor man må løbe den her vej. Det vil sige, at du fortsætter alt, hvad du overhovedet kan, ned på det rum her, søger en rejse af en fristrand på den anden side. Så det vil sige, at vi vil konkludere her, om der er en opretningsmulighed, så vi kan arbejde videre ned på sparen herfra. Så kan det være, at vi går ned og se på dernede. Så kan det være, at vi skal arbejde her til bakken herfra. Men det kan være, at floren her går op og har været aktiv herfra. Og ellers kan vi gøre det dernede. Så vi lægger stor pres på en aflevering, der ligger en modsat skudarmsel, som tit kan være rigtig svært. Ja, gør! Og så bare direkte ned. Thank you.
Yeah.
Stine Borgsvang. Tak for hjælpen. Nej. Lad os sige. Forberedt, at der er lidt småinspiration til det her. Altså, det er noget, der har ligget også en meget lidt længe periode på, så vi kan have det ene i de her ting her. Og ikke at det her med, at den dag, så vi bare bliver noget, hvor vi har fået det her oversat, men hvor vi sidder måske lade magt, at vi skal gøre os fortjent til det her oversat. Det er min mening, at det er min mening, men jeg så er jeg i stand til at afvikle de her korte afvikler, hvor så stort pres som er ude nu, og få en forståelse af, at selvom det går ud, så er det derinde, at man bliver god for at prøve sig selv, men det er ikke mindst for ens medspiller, som så er inde i de her år, så overskyld og så længe som overhovedet, og så skal det ikke stille godt ud. Nu har jeg en lille siden nødskabsbrug, det er, at man starter, der man røger ind, og mens du er udsat, skyderarmsmarken, det er selvfølgelig noget nemmere, når man har været med. Eller også så er vi lige der, der er en trænger til at få